goddag. Mit navn er ReneKim. Nu er vi sgu på Engelsholm Højskole. Helt til mørke Jylland. Vi har haft dødstrup i går. Det er, jeg drikker ikke, men fuck det. Jeg var pinlig. Men altså, det sker jo. En gang med. Og der findes kun en vej. Det er fra Engelsholm. All about that jazz. Og se her engang. Kaffe, termokanner. Det lukster altså helt pissetik. Det er lort med noget. Der vil noget. Hey, vi samler dig ikke noget. Vi samler dig ikke noget. Så vi slår vores folder i elektronisk musik. Good old trusty. Hvor er det? Monoflag. Det der ved jeg ikke helt værd, men der er en eller anden gut, der har ham. Jeg har en gytår med. Det er det, jeg stadig kommer til at slå mine folder den næste lange stykke tid. Om ugen. Min nøgle. Det er ikke så stort. Seng. Computer. Meget vigtigt. Jeg har spillet lort, der er højt. Det er meget fedt. Jeg har ikke så meget fedt om det. Ganske almindelig lokum. Ja. Meget rustigt indrettet også. Det er meget cool. Og vores køkken. Vi har filosoferet en del herinde. Moderne fornødenheder. Instant kaffe. Nu er det i januar måned. Fuck, nej, februar. Næh, en ny måned. Pissekort. Der ligger Engelsholm. Fedt. Der er maleri. Værksted. Glasbusteriet. Det eneste sted, hvor jeg skulle måde må ryge. Min jagt er faktisk færdig. Nej, det er ikke. Fødesalen.